optræde som dyr, så. Ja. Hvor jeg håber, jeg ikke skal optræde. Hvad er det for et dyr? Jamen, hun er ikke været. Hvad er det for et dyr? Det er også lidt. Nå, det er en fisk af en slags. Lige. Ikke? Er det en fisk? Ja. Jeg må ikke sige noget. Og så er det så, at... Du må ikke sige noget. Har det en lille pande der, ikke? Ja, det ligner være en dialekt. Bare lidt bevæg. Altså, jeg synes, det er det er en scene, og jeg ved ikke hvad. Det går. Så er det her. Det bliver der da ikke bedre i. Har vi et flag der? Er det en sværfisk? Nej. Nej, pirat. Over vand. Over vand og efter vand. Man skal ikke gå over floden for vand eller sådan noget. Ja, Man skal ikke. men ikke når man skal op. Over floden efter. Det er næsten rigtigt. Det er faktisk. Over floden for vand. Man skal ikke over floden for vand. Det er næsten rigtigt. Sølv det. Må ikke sige det. Det er jo nødt til. Man skal jo gætte det. Det er sidste, jeg tror. Ja, lige nu. Man skal ikke gå over det for vand. Åh, Det skal være en rig. Ej, så. Superman. nej, men det er rigtigt nok at flyve. Ja, nej, det kan være. Gider du at tige stille? Hvad var ledetråden? Det var en ting. Se, Ja, det er en rumkendt, der stiller op. jeg så ikke hvad vi kalder det der. Synes du det? Ja, det er rigtigt Det er nok. noget, der springer ud på noget. Ja. Tiden vil stoppe ved. Sådan en dåne der, hvor der kommer noget ud af. Nej, det er Sankt Hans. Kom ned, far, den. Ja, ja, det siger jeg. Søren, optager du lige Hvem far? er venner? Vi starter nu. Det er langt, det var rigtig ham, det er helt Nå. Hvad er vi ude i? Ja, men altså... Skulle du køre taxa? Hvordan fanden det snart? Brokken, det er brokken. Ja, meget godt. Ud og købe taxa. Kom nu med det. Er han taxichauffør, eller hvad er han nu? Ja. What? Ja, det er lige ham. Læg mærke til armen. Der er ikke kun taxachauffør. Nu skal vi have Tiden er nu skal vi have et gået, svar. vi skal have hans navn. Nej, jeg ved ikke. Altså, det er som skuespillere, de der med taxafans. Skuespil, og jeg troede bare, at det var figuren i taxa, jeg skulle. Nå, det skulle jeg. Slatko Bulic. Jeg troede slet ikke, at se, at Slatko Bulic. Så ved du ikke, at det er en skuespiller eller hvad? Jeg troede, der var en rigtig taxichauffør med i den serie. Nej, jeg troede bare, at det var en karakter. I fik desværre ikke noget ud af, at far så gerne ville optage. Mark, Nej, det er hvordan det kommer til rejer. Ja. Ja. ja, ikke der. Sådan, det var nemt. Ikke den der. Det var risengrød. Den var god nok, det var flot. Og hvordan kom du fra? Nu er det kun til. Okay.
Jeg kan ikke huske titlen. Jeg ved godt, den der om kærlighed. Ja! Ja, hvad hedder den? Spidser vi munden. Ej, jeg kan ikke huske titlen. Altså, jeg ved godt, hvem det er, men jeg kan ikke huske titlen. Prøv fløjten. Nej, det kan jeg ikke. Jeg kan ikke fløjte. Nej, det kan jeg ikke fløjte. Hun nynner det. Congratulations. Nej, det Ej, er jeg dansk. ved godt, det er den der anden der. Nå, tiden er gået. Jeg kan ikke huske